sacred stone. Oh, this you crazy mother. Sådan rent æstetisk øje med, meget, meget gennemført lavet, flot påmaling, meget, meget fint. Der står tre flotte astronauter her. Jeg bemærker et BMX-styr nede i cockpittet. Det er rigtig bemærket. BMX-hjul også. Det er altså Red Bull Space Agency hjul, købt. Jeg skal lige forstå, I har taget en kaffekande med os. Er det i forhold til, at I forestiller, at turen bliver enormt lang, eller hvad skal der ske? Nej, det er i forhold til, at vi har noget røg med. Du kan ikke afsløre det hele. Nej. Det er i orden. Prøv, må vi ikke bare få lov at få jeres med garanti flotte show performance. Der bliver virkelig skudt ud af en kanon her med røg. Ui, der er fuld slinger. Vi må tage dommerforeningen på bagkant. Ej, den flyver hen over første om. Der er god fart her i Red Bull Space Agency-bilen. Det kan være, at dommerne lige kan give point her, det de rammer skaden. Super godt kørt gennem den, så kan jeg sikkert tage. Jeg lærte af Ben Burr selvfølgelig. Og det er sindssygt, det er aben, der kører. Det er vanvittigt. Men du kan heller ikke på den anden side. Du kan ikke bede en abe om at vente. Det kan du ikke. Og vi har... Aben i mål! Suveræn, suveræn bedste tid! Hold da! Giv en hånd til aben! Det var vanvittigt, det der! For søren, hvor var det awesome, det her! Min primatven, du tænkte bare, at du gav den gas af dig selv, før du havde fået en karakter fra dommerne for performance, fordi du simpelthen ikke kunne vente. Rumrejsen 2017 her i Aarhus, og jeg er rimelig sikker på, at du har den bedste tid. Hvordan har du det i maven lige nu? Super. Jeg er mere ondt i ryggen. Han har mere ondt i ryggen. Kaffekanden, den fyrede den op med røg og det hele. Der manglede måske lidt støddæmpere i bilen, men ellers så kørte den jo helt fantastisk ned gennem svinget. Har du øvet meget hjemmefra? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Jeg har jo ladet mig fortælle af pålidelige kælder, at det passer, at jorden er flad. Hvis jorden er flad, hvordan kunne du så få så meget fart på? Jorden er ikke flad. Jorden, den er ikke flad. Og det har vi fra pålidelige kilder. Mine damer og herrer, vi skal lytte til aberne. Vi skal give dem en stor hånd. Vi skal alle sammen juble for Red Bull Space Agency! Ja, de kommer rundt. Sidder ikke fast. Ej, klar hoppet i fin stil. Og så forkert. De holder på vandet! Hold da kæft! Ja. Er det klar hoppet? Stort stil! Skyder en vanvittig fejl! Så går de ud af honeymooneren! Rigtig godt! Utrolig lille stil! Ja, Moby Ride tager godt foran dommerpanelet. Meget stabilt det hele. Tæpper lidt fart her på opløbstrækningen. Åh, det er minimalt. Det er minimalt, vil jeg vurdere. Og hvis hun klarer først, så skal det nok gå. Det gør hun i vanvittig god stil! Og så er hun med.